Hej igen. Så vil jeg gerne fortælle, hvordan jeg plejer at lave mine sort og hvid billeder. Vi har det samme billede her, som vi havde før. Og jeg har resettet til oprindeligt billede nu. Først så vil jeg skifte over fra color til black and white herover. Så vil jeg sætte exposuren op til omkring 50. Det gør, at jeg får nogle flere detaljer at arbejde med. Recovery vil jeg ikke røre ved. Fill-light vil jeg heller ikke røre ved. Black sætter jeg op til omkring 40. Der jeg godt kan lide nogle rigtig kontrastfulde billeder. Brightness lader jeg stå. Og kontrast ryger højst sandsynligt lige et godt stykke op igen. Ja, tror vi den var på 100%. Clarity, den vil jeg nok have på omkring 35. Så selve traktoren bliver skilt noget ud fra billedet. Lens profile, der vil jeg indstille den igen. Det gør, at den retter op på forskellige fejl fra min linse. I kan se forskellen nu her. Og der finder den automatisk linsen. Color priority. Lidt mørk i kanterne. Ikke for meget. Da det helst ikke skal være tydeligt, at den er mørknet i hjørnerne. Eller som det hedder, lukket i hjørnerne. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg kan godt lide, når det er sort-hvid billeder, at der er en smule støj på dem. Da det gør det lidt mere autentisk med sort-hvid billeder. Er min opfattelse på det. I kan se, der er blevet tilføjet en del herover nu. Ja. Jeg kunne gå ind og tegne nogle detaljer frem i navnet på den. Det gør jeg ved at skifte over til sharpness her. Det røde, der kommer på her, betyder, at den markerer det område. Det er det, der bliver aktiveret ved det. Lightroom har en rigtig smart funktion, der hedder
automask hernede, som man kan slå til, så den holder sig nogenlunde inden for min cirkel her. Så hvis jeg for eksempel sætter den her på F, så lang tid det hovedparten er inden for selve plusset, eller inden for cirklen, så er det det, der vil blive taget med, og ikke udenfor. Så trykker vi Done. Og så skulle den gerne være lidt fremhævet. Det tror jeg, det var det. Ved det her billede. Ja. Det var det.